Velkommen til Kunst på Øen på Øens TV. Vi er kommet ud her lidt i blæst og regn. Vi er på Fredensly uden for Østermarie, hvor mange sikkert har tænkt på, hvad man det er for nogle fantastiske figurer, der står ude ved vejen. Og det er jo Henrik Pedersen, som står her, som har lavet dem. Og det er snart blevet sådan en helt lille virksomhed med Fredensly træarbejde. Hej. Goddag. Tak fordi du ville se os. Jo, selvfølgelig. Og fordi jeg måtte få lov til at stå blandt dine skønne damer her. Ja. En rigtig engel. Og en smuk middelalderdame, eller hvad hun nu er her. Men Henrik, vi skulle jo have været rundt og kigge på dine figurer og tale om dem. Altså blandt andet soldaten og nogle af de andre, der står ved vejen. Men det blæser så meget, så vi er faktisk nødt til at gå indenfor. Ja, men vi må godt tale om dem alligevel, ikke? Ja, selvfølgelig gør vi det. Skal vi gå ind i jagtstuen og kigge? Ja, lad os gøre det. Det gør vi. Henrik, vi har sat os ind i din jagtstue, som du kalder det, med et kæmpe, kæmpe bord her. Ja, det er faktisk et egetræ fra min skov, som jeg har haft liggende. Det er toppen af bjørnen, der står derude. Så er det faktisk toppen det her, og det er meget sjældent, at man kan få et egetræ så langt, og så få den tykkelse på alligevel. Ja. Så, og det har taget mig, jeg tror, efter liggende i 8-9 år. Og jeg har haft Achille til at hjælpe mig med at flytte ad. Men hver gang jeg sagde, om den gad hjælpe mig med at flytte mit bord, så var der ingen, der har lyst. Det er mærkeligt. Hvad tror du sådan et vejer? Ja, men jeg har skåret på 450-500 kilo. Er det rigtigt? Ja, så skal der jo nærmest en kran til. Så det er blevet båret med håndkraft sådan de fleste gange. Vi skal lidt senere skal vi ind og kigge på dit værksted, hvor du laver de her figurer. Og også altså den maskine, der gør, at du overhovedet kan save det træ ud på den måde. Ikke? Ja. Men altså jeg hører jo ting af dem, der tit kører forbi herude på Almenningvejen. Ja. Hvor på vej fra østkysten og til Rønne, ikke? Ja, nemlig. Og så kan jeg jo huske, at så pludselig så stod der sådan nogle små kulørte figurer. Ja. Der stod Oluf fra Frost, og der stod nogle små miner og sådan noget, ikke? Men de er ikke træ? Nej, de er blevet beton. Ja, okay. Det startede lidt, at mine tøser, jeg har to pibler, de skulle have lommet penge. Og så sagde hvis de ville hjælpe mig med at male de her betonfigurerne, så ville jeg godt støve dem. Okay. Og jeg tænkte faktisk, at det er noget, vi kommer til at stående selv. Men det var meget populært med den der snemænd på det tidspunkt. Så der røg faktisk nogle stykker ud. Og Christine lavede afledt tre figurer, som jeg faktisk ikke troede, hun ville få solgt. Men der fik hun også solgt. Ja, så det var lidt en overraskelse, at det faktisk blev solgt med. Ja, det er jo klart. Alle børn ville gerne have en Oluf hjemme hos sig selv. Den her snemand, der kan tæve det hele. Ja. Så, men det var så beton. Men så gik du over til at lave figurerne i træ også selv. Ja. Altså det kom så ud, jeg tøfte den her, eller sammen med Nand, der havde vi så en trædrejeklub, hvor vi hyggede os. Og vi vandt en stykker, der Jan ville høre, så vi kunne share vores eget træ op. Ja. Og så gik vi sammen om den, og shirte, vi også shirte nogle brædder og forskellige use og sådan noget til at være set. Og så udsprunget lidt ud, at man har nogle stumper, når man ligger og share sådan, og så begyndte jeg at sige lidt for gode ord og på den måde. Ja, fordi altså, træt drejer klubben, der var det vel mere mindre ting, ja, de lavede grønne fra, ikke? Ja, det var jo små ting. Altså en skole. Ja, nogen lavede juletræer, andre lavede de ene. Ja, og det er jo også flot. Nu hedder det her program hedder Kunst på Øen, ikke? Ja. Altså, ser du dig selv som kunstner? Nej, jeg er lidt mere håndværker, vil jeg sige. Altså, man kan et håndværk med at sige dødes. Jeg har set en anden træfigur, hvor jeg synes måske, at det der, hvor jeg slet ikke hen er. Så jeg vil nok sige, at jeg er sådan bare en, der synes, det er sjovt. Ja, men at dykke sådan hammer og mejsel, vel? Det, jeg er ikke billedhugger eller på den måde. Det er den store klinge. Ja, det er, den, altså, det er med en motorsav og med en vinkelsliver, at jeg kan lave mine ting. Jeg synes da ikke, at jeg kan komme sådan rimelig ned i detaljerne, men helt ned, hvor de står med en masel og sådan noget, det kan jeg slet ikke komme ned. Men du går jo også meget ud af figurernes udtryk, ikke? Altså jo. Nu har vi løven stående herhenne for enden af det her rum, ikke? Ja. Som har, den har sådan lidt, måske lidt modigt udtryk. Og så er der den her bjørn, der står lidt længere op ad vejen. Altså,
Den er jeg jo meget glad for, når jeg kører forbi. Bjørnen har jeg ikke lavet. Det er lavet Kurt Kuffet, okay. som jeg er blevet sammen med, som et fantastisk teatrik, der gjorde. Okay. Men er det ikke din mor, den står hos? Nå, den lille bjørn, det er mig, der har lavet. Nå, okay. Men den store, det er faktisk Kurt, der har... Ja. Jamen, jeg synes, han forfungerede i... Der, i Canada laver de jo bjørne virkelig mange. Ja. Og jeg synes, mørkegården, så bliver det sådan meget bamset eller sådan. Ja. Og den Kurt, han har lavet til mig der, den kan jeg virkelig godt lide, fordi der er i led... Jamen, der er i den der led naturlige der. Ja. Men det er jo hvad man kan lide. Altså, der har jeg fundet ud af, når jeg siger tre her, at det er den ene figur, folk slet ikke kan lide. Det er der lige pludselig andre, der synes, det er en rigtig flot figur. Ja. Så det er jo lidt hver øjne, der siger. Selvfølgelig smag og behag også, og fornemmelser. Og den, du så løven, den har været bavian, og den har været ørpe, og den har... Jeg skår dig faktisk for at være en løve dengang. Ja, okay. Men det er det første, jeg skår. Ja. Det er i kastanjetræ. Ja. Så jeg vil næsten sige, at du kan løbe den i en arm. Den er meget, meget let. Men så er den også frygteligt til svamp. Altså havde jeg sat den ud så 2 år, så havde der ikke været mere ud den tilbage. Det er derfor den store herringe. Og det samme med musen, den er aflavet uden af træ, som ikke kan komme ud. Men den lille bjørn, der står op ved din mors indkørsel, det er din? Det er min mors. Ja, det er din mors, men du har lavet den. Ja, jeg har lavet den. Men den har, altså, når du kan jo alle det der med træet og sådan noget, men når du så ser på figuren, og så tænker jeg, nu skal den have et udtryk, altså, fordi det er jo lige pupillernes placering, der gør utrolig meget. Ikke? Jamen, det kan gøre frygt, altså øjen og mund og sådan noget, det er jo noget, der gør virkelig, virkelig. Man kan ødelægge en figur, hvis man får sat dem for tjert. Jeg har figurer, hvor man så lige pludselig tænker, nej, den er sjæløjet, og så kan man ikke rigtig bruge det til noget. Så må man lave den om igen, altså, fordi... det er lidt vigtigt, at det kommer til at sidde rigtigt. Ja, den lille bjørn, det er ligesom om den sådan kigger lidt efter en med sit finurlige blik der, når hun altså, min mor ville absolut ikke have den op på stue hos sig. Hej. Og så tænkte jeg, jamen den kom op, så hun fik den mod sin vilje. Og så sagde jeg forleden der, jeg kan godt hente den hjem, men nu har hun vendt sig til den. og sådan noget, så folk de kunne finde ud, hvor hun boede. Så jeg tror faktisk godt, hun kan lide den alligevel. Ja. Den er så lavet Avnby. Avnby, det brugte man i gamle der til at lave hestejovl og sådan noget. Det er utrolig stærkt, men det skal ligge tårer. Så måtte du tage den med hjemme i sidste vinter. Du var den begyndt at blive svampet på ryggen. Så tog jeg den hjem og tårer den op, og så gør den olie. Så nu tror jeg faktisk, at den kan klare. Okay. Alle de træer, du skal, det er noget, du har sådan rundt omkring på din grund? Nej, jeg må tjue mig. Altså bordet her i for her, og så alt det lærk, som jeg har sidste sommer, beklædt den her, det er af for min skov. Okay. Det må jeg. Du selvfølgelig også selv skåret op. Ja, der må jeg selv skåret op. Og det. Men så altså en af mine yndlingsfigurer har jo været skakbrikken med hestehovedet, men den står ikke derude mere. Nej, det står på hos den er også kommet op. Og det er ved kirsebær. Ja. Det er jo et forsøg. Kirsebær, det bliver sådan helt brymligt med sådan en flamme af, du ved, det bliver rigtig, rigtig flot. Ja, det er sådan lidt rødligt, skal jeg nærmest. Ja, rødligt, siger jeg nemlig. Ja, meget smukt træ. Ja, det er det. Du har jo så udenfor i øjeblikket, der står din tinsoldat, den store etbenede soldat. Ja. Hvad er den så lavet af? Den er lavet i et træ. Og den må jeg indrømme, jeg rystede lidt, du havde skulle starte med den, fordi træet der er næsten fra 2003. Hold da. I den, så... Ja. Og min mor, hun fyrer med brængen, og jeg synes, det var lidt dyrt brængen, hvis at jeg skulle choppe den op til hænge. Så det var der lidt med lidt rysten på hånden, at jeg startede med den. Det sjove er, at benet, der mangler, det er hans ærme. Så han mangler ben, men det har han så fået ærme i stedet for. Okay. Ja. Men hvordan kom du lige på, at du skulle lave tinsoldaten? Jamen, jeg ved ikke. Jeg får en tosset idé, og så tør jeg den. Jeg har jo flere andre lidt skøre idéer, og de bliver som regel til noget, selvom de har lidt tilløb før, at jeg får gået i gang med dem. Så. Men ude ved vejen, der har du har sådan et sjovt sådan pindsvin, der ligesom sådan er inde i sig selv. Ja, den er jo blevet kaldt lidt forskelligt. Ja. Nogen har kaldt den for koglemand. Ja, okay. Og pindsvin, og den er faktisk tøft for at være en mulvarp. En mulvarp? Ja. Okay. Så ham, der har tøft den, han synes, det ligner en mulvarp. Og han vil så have et til, så den, der står udenfor, den er faktisk sult. Okay. Men dem har du lavet flere af også? Jamen, jeg har lavet de 2, som han har fået. Ja. Og så skal jeg faktisk lave 2, der er
ja, bælestørrelse eller halvstørrelse uddom. Det har han. Så nogle af dine populære figurer, det er så også, det er æren, og det er hunde eller ulve, eller hvad det nu er, der sådan vender snuden. Ja, altså ulven har også været, og så på et tidspunkt lavede jeg økler, altså en øvle. Ja. Dem lavede jeg også virkelig mange på et tidspunkt, eller lavede man stykker i hvert fald. Ja. Så det blev lidt trættende at lave dem. Men nu synes jeg, at vi skal gå ind i dit værksted, der skal vi se på nogle af de spændende figurer, du har der, og så skal vi også se, hvordan du det hele taget griber det an, når du skal lave en figur, ikke? Skal vi ikke det? Jo, lad os det. Ud i blæsevejret igen? Ja, nemlig. Henrik, så er vi kommet ind i dit lille værksted her. Ja. Det her, du leger med de tre. Ja, nemlig. Og sviner over. Ja, og sviner. For det er virkelig, man har selv smut overalt, så... Ja. Men vi er jo lige gået forbi nogle flotte køer der, men du faktisk ikke kører sådan noget mere. Nej. Nej. Det stoppede jeg for. Jeg er faktisk mange år efter den. Så til sidst så jeg havde lidt medhjælper, men det var simpelthen ikke fremtidigt. Nej, okay. Men du har alligevel valgt at blive boende på gården med alt det der hører til. Det er jo min fødegård, så okay. Ja. Så jeg føler lidt som jeg hører lidt til her. Sådan gennem generationer. Nej, min far var første generation her, men man ved ikke, og det kan være mine tøser fingre på at slå sig ned, så det ved man ikke. Men du er jo så, altså det er jo heller ikke fuldtids det her, du er jo hos Fugato, ikke? Ja. Men hvor lang tid tror du, du bruger på at lave træskulpturer? Jamen der går jo lidt weekender, det er især weekenderne, jeg gør det. Så altså hver dag, om sommeren kan jeg godt finde på at gå herud og lave lidt her, men ellers i det weekenderne, det mest siger. Ja, men det er temmelig meget, du bruger af din, din fritid. Ja, det ved jeg ikke. Det er det samme, som hvis der er gået til at spille fodbold, så tror jeg, jeg bruger det samme, som hvis de spillede fodbold. Der er jo kamp om weekenderne og sådan noget. Så. Her har du så nogle af dine, vi snakkede om, at jernet var populært. Det kan man jo godt forstå, når man ser det. Ja. Der er en meget, meget sødligt derovre. Ja. Og de her mindre dyr, ja, faktisk har de jo alle sammen her, også havfruen, de har så sådan nogle, bamseøjne. Ja, altså det er en speciel øjne, som kan tølle sol. Ja. Hvis man tjener en billigere øjne, så skolder de, og så lige pludselig bliver de helt matte og sådan noget. De her, de kan tølle UV-stråler. Så det er en speciel dyreøjne, man tjorer dem til. Hvor køber man så nogle? Jamen Skovdyrkerforeningen. Skovdyrkerforeningen, ja, hvorfor ikke? Ja, okay. Der kan man tjore dem. Ja, det er sjovt. Og der er alle mulige slags. Der er en anden, der er rød, og der er en anden, der er gul, og der er en anden, der er brune. Ja, for det giver jo lidt forskellige udtryk. Ærnet her har jo gode mørke øjne der. Ja. Og de går som varm brød, siger du, de der ærner. Altså ærner har jeg lavet et stykke over. Ja. Jeg lavede det 8. for ikke så lang tid siden. Ja. Så... Ja, det er jo pænt. Ja. Hvor lang tid tager det der cirka at lave sådan et ærn på sokkel? Jamen altså, jeg bruger næsten lidt så meget på slive, som jeg bruger til skære. Jeg synes, det er sjovt at skære. Ja. Fordi du går det ret stærkt, og man begynder at kunne sin form og sådan noget. Men når jeg har skåret, så går der lidt så lang tid med at pusse over. Ja. Og jeg bruger to, altså ikke hele døre, men jeg bruger cirka to døre om at lave en. Ja. Er det så med både at slibe og give den olie Altså og olie er en længere historie. Nå, okay. Fordi før jeg sælger dem, så har de fået olie 4 gange. Ja. Og der skal jeg næsten gå en øke, før de sover op igen. Altså til starte med, så sætter du penslen ned, og så er det bare... Og så går det i. Og den sidste af de der fjerde, du går der ikke særlig meget til, for du er i 3. meter. Ja. Men er det alt sammen i? Alt sammen i her undtændelige ørne. Det er i Avnby. Okay. Vi snakkede om Avnby, som blev lavet til hestejovl og sådan noget. Ja. Vi kan se en børves. Okay. Jeg kan godt, man kalder affaldstræ, men jeg kan godt lide, for det ligner lidt. Det lyder lidt et sydlandsk, hvor det snor og det drejer. Jeg ved, der er oliventræer og sådan noget. Den ene der med hul, den har jeg ikke kunnet se, fordi der skal sige noget spændende med den. Det har lidt så der er liv, det der. Ja. Hvor egetræet er mere. Der er en, der er i skåret, og den der, den er af egetræ. Det er mere sådan lige eget, men utrolig hårdt.
Og så er der gavsyre i, så det holder svømpe, boer, biler og alt muligt holder det væk. Okay, så egetræet har naturlig beskyttelse, det uden at behøve at give det alt muligt kemi. Ja. Okay. Og du har jo lovet at vise os, hvordan du går i gang med en figur senere. Det er vi spændt på at se. Ja. Men altså de her store armbøger der, hvor får du dem fra? Jamen, det er den, altså, som jeg tog op. Jeg har ikke slet ikke tre sel, så de tog jeg. Her på Bornholm? Ja. Ja. Så de skal ikke fragtes over vandet? Men egetræ har været svært at få fat i. Ja. Altså, Velkomstcentret og Rønnehaven har jo taget meget egetræ. Ja. Så det, der har været lidt svært. Jeg håber, der bliver lidt nemmere at få noget egetræ. Jamen, det skal jo stå i mange år, ikke? Altså, ja. Mener, det er jo nu omkring, at de gamle konger, der skulle bruge det til flåden, at de kunne bruge det til master, ikke? Det er langsigt. Altså, jeg synes også, man skal have respekt. Det har jeg i hvert fald. Ja. Når man står for sådan en klods, som jeg er gudgommet med nu, der bagom, altså, der skal man have respekt, fordi det er jo tussegammelt. Og træet, hvis det kunne fortælle historier, så kan det fortælle mange flere, end de fleste mennesker kan. Ja. Så derfor så har jeg altid respekt, når jeg starter med et træ. Og der er ofte overraskelser. Jeg tror, det har haft et par stykker, hvor der ikke har været overraskelser, men ellers er der som regel overraskelser i træet. Ja. Og så står de jo på nogle meget flotte sokler også. Altså, er det sådan, designer du dem på forhånd, eller er det sådan lidt fri hånd? Jamen, det er så forskelligt, fordi nærmest kan godt lide den barkede. Man skal så behov til, at barken kommer ikke til at blive for altid. Nej. Barken vil altid røge ud på et tidspunkt, fordi det er ligesom naturens gang. Det vil, den røger ud. Så er der en anden, der står sådan lidt nøgne uden bark, det gør der en der for eksempel. Så er der en anden, der vil have sådan lidt træ look out, hvor man så skærer eget. Jeg har begyndt at lave det med høj sokkel, fordi så er der en anden, der siger, jeg vil godt have en, der er helt nede, så kan du skære den ud. Ja. Men hvis der er en, der kommer og siger, jeg vil godt have en heroppe, og du har lavet en liten en, så er det lidt svært. Det vil sige, at det var ikke nogen forlængersav? Nej, der er ingen forlængersav på. Man kan snyde, jeg har faktisk snydt, hvor man limer, og så man glatter ud, så kan man næsten gøre det. Men det er meget det bliver aldrig helt det samme. Nej. Altså, jeg synes, det er sjovere. Og derfor så laver jeg dem lange nu, så kan man kappe dem ud, hvis man har lyst til det. Nu snakker du om olien, men du bruger jo så også olien sådan i kunstnerisk øje med, altså nu som den her, der har sådan beholdt det lyse træ, og så giver du den sådan noget mørkt for ja, at få det er mørk basning. Ja. Det er sprit og så farve. Okay. Du blander sammen, og så gør så du kan stadig, nu er den her næsten lige, for ellers, når den kommer ud af solen, så vil du stadig kunne sige ordene igennem den mørkbasede. Ja. Altså jeg har lidt det, jeg har haft en anden sammen, jeg vil mørle figurerne, og det vil jeg helst ikke. Nej. Altså, jeg lavede en figur til Chris og Mario, hvor det skulle være en is. Ja. Og der var det jo, altså den toppen, den skulle være hvid, så derfor mørlede vi det, eller jeg mørlede den. Ja. Men ellers så synes jeg, så skal man tune noget plastik. Hvis man vil have mørlet, så tune noget plastik, det kan holde i 1000 år. Ja. Det her, det er træ, og derfor skal jeg kunne sige, at det er træ. Og ingen gider at spise is, der ligner bajse. Nej, nemlig. Så. Men prøv at fortælle mig, så finder du ud af, at du, eller er det et bestillingsarbejde, at du skulle lave en ørn? Eller er det noget, du selv har fundet på? Den er slet ikke sult. Det er bare det synes du lige? Ja. Jamen, jeg laver aldrig noget enget, end jeg selv vil have det stue. Nej. Og nu har jeg lavet lidt bestilling, men ellers har det været, som jeg selv synes, jeg godt kunne tænke mig. Lidt udfordring i spætten, det var en udfordring. Altså, det er sådan lidt, man synes, der kunne være sjovt at lave. Og finde teknikken ind. Jeg bruger virkelig lang tid på første figur, hvis jeg laver, fordi at, som sagt, det er altid nemmere at tage lid og lid og lid, i stedet for at tage for meget. For ellers så går du bagefter, og så siger du, nej, altså det var irriterende, jeg har taget for meget der. Og så kommer figuren til at dreje hen, hvor man måske ikke vil have den. Så det, i starten så er det meget lid i, at man tager ud. Ja. Og så skal man skal jo altid have flæsket ud. Eller splinten. Ja. Den på egetræet, det er meget forskelligt. Vi kan sige den her, det hvide her, det er flæsket, eller splinten. Ja. Og det mørke er jo selvfølgelig tjernetræet. Det kan, ja. Og hvad nu der, man kan så sige, at egetræet, der klarer splinten sig rimelig godt, fordi det er noget robustnad. Men ellers, hvis man tager noget enget, så skal man passe på i hvert fald. Men hvad med selve figuren? Altså går du så i fuglebøger og ser, hvordan ser sådan en kræ ud, eller er det, hvad du har i hovedet? Jeg ser meget på nettet. Altså, så googler jeg et egern, og så ser jeg en masse egerner. Og der er alt fra sort egern til alle mulige, og næren har hovt, der ser sand ud, og der er næren, der har pjuskede ører. Og så ser man lidt, hvad man kunne tænke sig.
Og når den bliver det en sammenblanding, den her spætte, den her, den bliver en sammenblanding, fordi der var noget, der hedder en sort hav spætte. Og så der, men den har så ikke, jeg mener ikke, den har den her, men den kunne jeg så godt lide. Ja. Så den stjæler fra en anden. Okay. Ja, ja. Og så, jamen det endte med, jeg tror det var 2 eller 3 stykker, og jeg ligesom, ja, lavede lidt til sammen. Kombination, ja, ja, ja. Og det er så en, det er en, har du lavet den som gave til din kæreste? Nej, hun, nej, i starten ville hun heller ikke have en for god stuende, men så fik jeg jo lukket en lidt til, så sagde, det skal du da have, for det gør meget sjovt. Og jeg tror, hun fik en anden ind op til sig først. Det var nok en ule. Og så, så kom hun, så hun faktisk, hun synes godt om den der, ja. Og så fik hun den ned op på stuehuset. Okay. Og jeg har den kun lige hjemme, fordi at, den var flagt rimelig meget, ja. Så jeg den givet den en trækævel eller chili her. Ja. Og så havde den ikke fået olie, så den, den har aldrig ikke fået olie nok endnu. Du kan sige, at træet er helt tårt. Ja. Så den har kun fået en, men den kan godt tølle i hvert fald 2 endnu, tror jeg. Så du kan simpelthen godt reparere, hvis der sker dem, ja. Noget af de flækker, så kan du, så kan du godt jeg reparere jeg havde en, der så er hendes økle, den var flægt. Den havde været i kamp. Ja, okay. Og så sagde jeg, ej, ved hvad. Nogle gange, så det folk, de synes, der er meget. Det er sådan en ja, okay. Sprække på en 2 ja. Mm, så sagde jeg, ej, det kan jeg ikke. Men tør den ned, så ser jeg på den. For det er det, til skolen ikke give noget for, altså, fordi jeg vil ikke have noget, der står, der er grimt. Nej, nej. Og så kom hun ned, og så havde den bare en flække på 3 cm. Så jeg kan godt forstå, at synes, det er penge meget på en forholdsvis lille men, mulighed. Men at den fik vi, synes jeg, fik et godt resultat. Ja. Jeg synes også, der var nogle damer sidst, jeg var her, som havde fået sådan lidt... ja, det er dem, der spurgte ved hoveddøren. Fyldning i hovedet, ja. De havde fået... det var lidt noget pjat, fordi jeg synes faktisk, de var helt okay med sprækkerne, ja. Men de fik, lige en ansigtsløftning okay, der. Og du er også ret glad for at lave kvindefigurer, er mit indtryk. ja, det, altså, jeg har lavet nogle stykker. Den første tror jeg, det er den, der stod ude i døren, som var en havfrue, som jeg lavede sådan lidt for sjov bare. Ja, altså en opretstående havfrue. Ja. Og så den andre, den har lavet efter model med en, men jeg må ikke fortælle, hvem det er. Okay. Fordi den er så lidt på klædt, så det, der er lov altså, at altså kvinden, du har stående uden tøj på? Ja. Okay, ja. Så det må ikke sige, hvem det er, okay. Så får jeg ørerne i maskinen. Så. Men hun, det er sådan, det er en kvindefigur helt uden tøj på. Ja. Og hvad har dine døtre ja, sagt der, til det? Der havde vi jo en kamp. Altså, jeg kom hjem fra arbejde, og så havde de håndklæde om livet, og hun var pænt tildækket. Så pillede jeg det ud, og næste dag havde vi sammen cirkus. Okay. Men jeg holdt jeg rimelig stedig, det de sov. Altså. Ja. Men jeg tror, jeg vandt den kampen, for hun har da ikke håndklæde om livet længere. Nej, hun står så. I sin, al sin ynde og pragt derude. Ja. Ja. Og så har du så også fået lavet dig en siddende blæksprutte. Ja, en siddende havfrue. Ja, blæksprutte. Nu er det mig, der jeg bliver så optaget af den. Ja, men det er en, der kommer så til mig, at han havde lidt lovt at få den lille havfrue til Bornholm. Ja. Og så sagde man, jeg tror ikke, jeg har et stykke træ, som er så stort, som kan lave sådan en. Så sagde man, det var ingen problem. Det træ havde han. Okay. Så han kom ned med et træ til mig. Men altså, vi har E. Ja. Ja, det er E3. Ja. Men der har været mange sjove ting i det der. For eksempel ved skulderen, der er der en over, som er helt dårlig. Og vi kommer ret langt ind i træet. Jeg tror faktisk, vi er sådan et stykke ind i træet. Så der har været en overgang, hvor træet har været virkelig, virkelig dårligt. Okay. For det har lavet en ring, som faktisk vil gå i opløsning. Ja. Og der er jo flere steder, hvor der har været en sigegren, som blev ned og lavet af kampolage i træet. Så hun har været virkelig sjov at komme ind og se, hvor meget historie der var i træet. Ja. Så har jeg fået lidt skyld af, for hun har lidt for store skuldre. Så hun ligner lidt en svømmer, men... det kan også være en bodybuilder. Ja, hun har taget en anden pull-ups der, jeg ved det ikke. Ansigtet kan jeg godt lide. Hun har det der tierstrivet, som E3 nogle gange kan lave, ja. Hvor den laver den der sådan, spaling i træet. Ja. Og det kan jeg rigtig godt lide på en. Altså, det er jo ofte, men man forgår, der er nogle ting, man virkelig godt kan lide, og så er der nogle ting, hvor man irriterer sig lidt, at man ikke... jeg lavede uld på et tidspunkt, og jeg var så irriteret over, at jeg synes ikke, jeg kunne få hovt ordentligt. Jeg synes, det ligner lidt en pølse i hovt. Og så havde jeg en god kammerat, som sagde, jamen, du skal tage lidt her, og du skal tage lidt der, og sådan noget. Og lige i starten synes jeg, okay, men så gjorde jeg, og han havde lige præcis sådan, altså jeg blev rigtig tilfreds bagefter.
Han har så også set masser af ulve, så han vidste lige, hvordan de forskellige snitten skulle være. Ja. Men det må trods alt være, altså ligesom en billedhugger, være svært, at det er det, man skal tage væk. Mm-hmm. Altså i stedet for, at man former en klump ler eller sådan noget, ikke? Så. Der er no mercy, altså har du taget væk med motorsavet. Ja. Og det kommer du også til, altså hvis man skal lave en eller anden detalje, altså nogle detaljer, så kommer motoren lige pludselig til at tage fat. Ja. Og så, ja. Men selv de små detaljer, altså laver du jo også med motorsaven, ja. Altså små fjeragtige ting og sådan noget. Det bliver lavet med vinkelsliver. Det er vinkelsliver, ja. Okay. Altså mønster er næsten altid vinkelsliver. Okay. Og der bruger jeg en lamelsliveskive. Og det er sjovt, for når den kommer op og står på kanten, så brænder den. Så mange mønster, de har knap så meget gjort. Du kan sidde på havfruen med fiskemønster. Det er lavet på en vinkelsliver, der står på sejan og brænder mønster. Og de holder rigtig godt. Ja. Og hvad med fjerne på maven af ørnen der? Ja, det er også lavet med vinkelsliver. Ja, okay. Ja. Motorsav, det, der går du for dybt, hvis du skal lave de der stregerne. Ja. Før vi lige forlader her, der var også en eller anden historie med halen der på spætten. Ja, spætten, den er faktisk sjov, fordi at jeg startede med at lave selve krop og sådan noget. Så hølen var faktisk noget af det sidste, jeg lavede. Og du så kommer ind til hølen, så gik nistret fra motorsavet, og det bliver slugt med det samme. Og jeg tænker, hvad siger du der? Og så ligger jeg jo og prikker lidt i træet, og så er der havl i. Så der er en jæger, der har sigtet efter dyr og kom til skydning i stammen. Og når jeg så står så mange år senere, fordi du kan se, det er alligevel nukket ind i. Ja. Altså den har vokst, den har lukket kævlen ind igen. Så der var kommet ringe udenom. Ja, så det er alligevel gået nogle år før, at træet blev skovet. Og så var den skudt i hølen. Så. Der er alt overraskelser. Ja, det var meget spændende. Ja. Du har jo lovet at fortælle, hvordan du griber en figur an, så det skal vi jo også lige kigge på. Nemlig. Du har så sat en blok parat her, Henrik, men der kan du jo kun tegne i én dimension, kan man sige, ikke? Altså der går jeg jo langsomt ind og tager lidt og lidt ud og får den der, det her skal være en pingvin, så den skal være rund, ryggen skal ligesom svare lidt og så op og næbbet. Ja. Og der grovsier jeg med det store motorsav som en benziner. Ja. Som virkelig kan få heden af væk. Ja. Og så når jeg er færdig med det, så bruger jeg det her lille elektrisk her. Ja. Du har ikke noget værn på eller sådan noget? Ikke når jeg er motorsav. Altid når jeg sliver. Ja. Fordi det er sådan noget fint sliv, som ligger så over det hele. Så kan jeg se, at du også markeret her, altså sådan så den bliver lige nogenlunde, hvor hovedet og næbbet kommer ud her. Ikke? Men når nu du går i gang, så må jeg jo for en gang skyld tige stille og holde mig lidt væk, fordi så er der larm og spåner, ikke? Ja. Så vi vil bare se, hvordan du griber det an, og det er en pige, der skal have pingvin. Det er en people, som har bestilt den her pingvin her. Ja. Så til noget første, tror jeg. Ej, hvor spændende. Men så vil jeg sige farvel, og så vil vi bruge resten af tiden på at se dig og save. Jeps. Og jeg vil sige tak for nu på den her særlige udgave af Kunst på Øen, hvor vi har været på Fredens Ly og set på træfigurer, som man ikke ser hver dag på samme måde. Og så vil Henrik demonstrere, hvad han gør ved sådan en egeblok her. Så tak for denne gang. Husk, I kan se alle udsendelserne på YouTube.